melanzane alla parmigiana. En perfekt italiensk ret. Jeg starter med at skære mine auberginer i skiver. Dem putter jeg op i en stor sigte og tilføjer rigeligt med salt, så vi kan trække væske ud af dem. Imens laver jeg en simpel tomatsovs, og hov, min parmesanskorpe røg ned i. Så river jeg rigeligt med parmesan. Når auberginerne er færdige, skyller jeg dem og dupper dem helt tørre. Parmesanskorpen ryger op igen, og nu samler jeg det hele i et fad. Tomatsovs, aubergine, mozzarella og parmesanost og rest på toppen. Og så er der simpelthen lækker, lækker smag samlet i et fad. Perfekt til weekenden. Mums.